I den her video vil jeg gerne snakke lidt om de leveringsmetoder, du kan vælge på Drømmehjem. Vi har nemlig alle gængse muligheder. Hvis du vælger levering til kantsten, vil den blive leveret med en palleløfter. Du må meget gerne angive ved bestilling, hvor du ønsker, at pallen skal stilles ved levering, og eller om chaufføren skal ringe ved ankomst. Hvis du derimod vælger levering med medbringertruck, kan du forvente, at der er mulighed for, at pallerne kan blive kørt helt ind, hvor du ønsker. Du skal dog være opmærksom på, at der som minimum skal være 2,5 meter i bredden, før den kan komme til, og at underlaget skal være fast. Hvis du har brug for, at dine big bags eller paller skal løftes ind på grunden med kran, skal du vælge kranlevering. Kranen kan som udgangspunkt kun nå 7 meter ind fra kantsten, så vær opmærksom på, at det ikke skal længere ind end det. Hvis du bestiller meget og gerne vil spare lidt på emballagegebyret, kan du vælge levering med grab. Levering med grab betyder, at der kommer en lastbil og løfter det ind over hæk eller lignende. Bemærk, at det også her er de samme 7 meter som på kranleveringen. Hvis du har et større projekt, du skal i gang med, kan det give god mening at indhente et tilbud ved os og få tilbudt leveringsmetoden levering med tip. Levering med tip er, hvor vi kommer ud med en lastbil, og materialet tippes løst af. Men hvis du har andre spørgsmål, skal du altid være velkommen til at række ud til os. Du kan skrive til os på vores e-mail, på vores live chat, eller ringe til os på 70 20 18 21. Jeg ser frem til at høre fra dig.